Det er on. Med på, men hvis ikke du kommer helt over. Ja, du rammer. Wow. Yes. Ah, nice. Lad os se, om jeg kommer op til ham, Thomas. Oh, wow. Den er strid, den der. Den er god, ja. Ja, den var god. Det er den, vi så på med 2,6 km. Ja, det kan jeg se på min skærm nu. Det er egentlig, der er 3,6 op. Ja. Det sidste stykke, det er sådan noget grønt. Ja. Det kan noget. Det kan noget. Fulde gas. Bil til fotografen. Ja tak. Sådan. Det er jo fuldstændig åndssvagt det her, når der er en perfekt asfaltvej lige. Det her, det er Wolfsvarte. 1 kilometer med sten, og det går lidt opad. Sådan, godt trådt. Sådan, go, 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 Esben. Sådan.
dagens næst sidste stigning. Der er ikke så meget. Der kan du lige gå ind og få en hviler i armene, hvis der er brug for det. Det er fedt, men hold da kæft, hvor skal man holde tungen ud mod. Ja, det skal man. Hvor Eske, han har været over styr 2 gange. Ej, for okay. Ja, den er ikke helt ufarlig. Ej, man skal være meget opmærksom. Anders kommer i fuld kontrol, kan man se. Sådan. Der er han igen. Også i fuld kontrol. Sådan. Ja, det må man også gerne. Så ned på den færre igen. Nej, længere endnu, Niels. Du kan få en hviler herover til højre for dig. Jeg er lige derovre til højre. Ah, okay, det er så fint. Højre, sjov. Nej, der var bare lige lidt hvile.